Så er det ved at være tid til et af årets helt store højdepunkter i triathlon-verden. DM Sprint, som foregår i år på den legendariske tri på tyren rute herude i Ganløse. Som I kan se bag mig, der ligger Bastrup Sø, og herovre bagved, man kan måske fornemme, der er sådan en lille højdedrag, det er den berømte tyr. Og så bliver der løbet her hen ad de her smalle stier. Det lyder meget let, det er det i princippet også, men så er det alligevel ikke helt rigtigt. Vi har fået en af triathlonsportens store danske navne, Rasmus Henning, til at fortælle lidt om tri på tyren og komme med nogle staldfiduser og koppertricks til, hvordan at du får en sidste træning op til, og måske en god sidste træning op til, og måske en rigtig vellykket DM sprint. Men tjek det ud her. Og svømningen i Bastrup Sø plejer jo altid at være super fed. Altså det er en af de søer i landet, som varmer hurtigst op. Og der har været flere år, hvor det har været uden våddragt endda. Jeg er ikke helt up to date, men jeg tænker, at det sker nok ikke i år, så det bliver nok med våddragt. Og så er det en god idé at komme i vandet inden, lige at få svømmet bare et par hundrede meter, lige at mærke vandet, så man ikke er fuldstændig uforberedt, når man hopper i. Det er jo enkeltstartsformat, så det gælder om at disponere sine kræfter ordentligt. Det vil sige, at man skal ligge højt, altså man skal presse på, men man skal lige bevare en lille smule overskud sådan hele vejen indtil man når til løbeturen i virkeligheden. Når du svømmer sådan ind der, er det så bare fuld knald, eller er det sådan en negativ split tankegang, eller hvordan? Det er nok en god idé lige at bruge de første par hundrede meter af svømningen på at finde ind i sin rytme. Fordi her er der jo ikke nogen placeringskamp, så at sige. Så det er bedre lige at finde rytmen, og så arbejde sig godt ind i svømmedistancen. Og finde en god rytme, høj fart, men med den der lille snært overskud. Og så er det jo enkelt start, altså, men bliver der samling i den der? Altså, bliver der nogle klumper i svømningen, fordi der er nogen, der er hurtigere og langsommere, eller ligger man og svømmer sit eget løb? Der vil jo typisk være 30-60 sekunder mellem deltagerne, og det kan da godt være, at man støder på en enkelt eller to undervejs i svømningen, men det vil ikke være sådan, at man klumper sig sammen og får gavn af hinanden. Altså hvis en har hentet en med 30 sekunder, så svømmer de nok også lige forbi, så tager man nok ikke lige fødderne. Man skal selvfølgelig lige prøve at gå start og sådan indgangsområdet, hvis man har mulighed for det inden start. Fordi der kan selvfølgelig godt være lidt ujævnt og lidt sten og lidt mudder, men det er nogenlunde til at have med at gøre. Så er der en rimelig lang skiftezone, at man skal løbe et stykke lidt op ad bakke, lidt op i græsset. Og der gælder det jo også det, at man skal selvfølgelig holde farten nogenlunde oppe, men der er ikke nogen grund til at presse ekstraordinært i bund. Man kan sige, fordelen ved, at det er en enkelt start, det er, at man har ikke den samme forvirring rundt om sig i skiftezonen. Man kan mere fokusere på sig selv og gøre de rigtige ting i en rigtig rækkefølge. Jeg synes jo selvfølgelig, at man skal have sat sine cykelsko på pedalerne inden start, sådan så man løber ud i bare tæer og først hopper i cykelskoene, når man er oppe på cyklen. Men det er jo op til en selv. Men det er en rimelig ujævn græsmark, man har skiftezone på, og det gør det om muligt endnu sværere at løbe sine cykelsko. Cyklingen den går jo to omgange på Tyren, som er en legendarisk rundstrækning i Nordsjælland, som jeg selv har trænet utallige omgange på i årenes løb. Den har fire regulære stigninger, som varer sådan alt fra sådan et halvt minut til godt et minut. Men igen det der med at holde kæden stram, men lad være med at presse det der ekstra, så man får en masse syre op ad bakke. Det kan godt være, at man kører 5-10 sekunder hurtigere på bakken, men til gengæld så mister man det dobbelte på det næste flade stykke bagefter, hvor man har sværere ved at holde trykket, der hvor der lige pludselig bliver løsnet lidt op igen. Så hold et så jævnt tryk, man overhovedet kan hele vejen rundt. Det er i hvert fald mit råd. Hvis man ikke er fra området og ikke kender tyren, så kan det være en god idé, hvis man har mulighed for at komme ud lige og trille den en omgang, inden det bliver ens starttidspunkt. Sådan, så man har en lille sådan forudforståelse af, hvordan det er, man skal gribe den anden. Og man har set stigningerne før, og måske har sporet sig lidt ind på, hvilken gearing man skal bruge. Man skal forhåbentlig komme frem til to med et vist overskud. Og det kan være svært ovenpå en hård cykling, men man skal altså ud og løbe 5 km til sidst. Og de hurtige i alle aldersklasser, de løber rigtig, rigtig hurtigt på de 5 km, så man skal sørge for, at man kan virkelig spurte mere eller mindre, altså holde sig op. Man skal ikke ind i noget, der ligner en halv Ironman pace eller Ironman pace eller noget som helst, så er man langt nede i rækkerne. Man skal virkelig kunne holde kadencen op, holde hoften frem og virkelig fyre den af derudad. Det er en flad løberute, men den er
stadigvæk rigtig, rigtig svær, fordi man løber meget af det på ujævnt græs, lidt jordsti og så videre, og så grussti en del af det, som går sådan en lille smule op og ned, og det gør, at det er svært at bare komme i en rigtig god rytme, som man kan, hvis det er en sådan asfalt cykelsti, man løber på. Så have lidt respekt for den, og ligesom de andre to discipliner, brug lige de første få 100 meter til at finde rytmen. Lad være med måske at sprinte ud af skiftezonen, men så find rytmen, byg den op, og så forbered jeg på, at det skal altså være sindssygt hårdt. Altså de sidste par kilometer skal man være brække sig, ellers så laver man for lidt.